kartoteket her, fyldt med jer, svin, kunderne fem. Ja, dem og dem. Jo, de står noteret med. I største hemmelighed, ingen ved hvem. Hør nu blot her, en kendt grosser. Han er en helt igennem fordægtig personage. Det siger min onkels tantes fætters nabos bror. Ham har han nemlig smidt fra pladsen uden gage, da der var kasse eftersyn på hans kontor. Så fyren stak ham, der var jo ikke noget at miste. Hans grimme løgne gik til toppen lige duk. Så nu er chefen på den grimme sorte liste. Han står i kartoteket under skurk. Jo, enhver får sin notits. Og ministeren for justits afskyer blitz lys på, hvad der står. Nu han er hård. Dog er der en hemmelighed, hvorom han ikke ved, spor besked. Men denne skal reelt, han står der selv. Han er en helt igen fordægtig personage. En hver kan se, han let kunne passe Kruses tøj. Han går hver dag i russisk dampbad med massage. Og i hans drivhus går der russisk vin, fy fej. Hans aftensbord står dagligt dækket med sovjetter. Den 12. marts var der spillet vodka på hans tøj. Kort sagt, hans hækrums karakter er fuld af pletter. Han står i kartoteket under fej. Så er der en farlig mand. En trussel mod vort land. Hvem er han? Axel Dallerup? De tror, det er fup. Næh, han er en fæl spion. I ly af radioen gør han nogle ting, der siger enhver, at han er forræder. Han er en helt igen fordægtig personage. Han går og snuser ved vores kongelige hof. Og han har skjulte mikrofoner som bagage. Og har som yngre vist nok læst Raskolnikov. Han har en radio, der sagtens kan tage Moskva. Skønt han går rundt og laver kronprinsessepop. De ser herr Dallerup er smadrefuld af luskva. Han står i kartoteket under snop. Mere? Det næste navn vil nok giv dem et mindre chok, Bodil Kok. Der blev de vist traf. Jeg tror, den traf. Alt. Jeg siger utryggeligt alt. Hvad andre har fortalt, helt eller halvt, står på hendes kort. Så det er sort. Hun er en helt igen fordægtig personage. Med alt det her sådan kulturelle blop-blop. Hver morgenstund begår hun åndelig sabotage. Med denne sang i østen stiger solen op. Hun sutter bolsjer. Hun er altså bolsjevistisk. Hun ryger Havana, Fidel Castro, fy den heks. Og så er hun fredsmand. Jo, hun nok er mystifistisk. Hun står i kartoteket under sex. En, de mindst ventede her, var dog en regulær skygning værd, og den bar frugt, særdeles smukt. Hvem står altså her i dag? Det gør Jens Otto Krag, kilden sag, men han har stået fadder til mig en slatter. Han er en helt igen fordægtig personage. Han har en skuespiller regnet i sin seng. Han er fædrelandsk, men det er kamuflage. Han var i Rusland sidste vinter, stykker drengen. Nu fik han genvisit af hjertevænden Kruse. Han spiller borgerlig, men det er kun levebrød. Tror nogen Jens Otto, han er god nok? Helle Tusse. Han står i kartoteket under rød. Sidst. Her er en interessant, men et defekt drabant, Mogens Brandt, skurk af rollefag med udansk smag. Læs, han skriver rier om mad. Han
lægger fræk og glad, ting for had, som dog ellers en værre, med frydet fortærer. Han er en helt igennem fordægtig personage, og han står også i kartoteket under guf. Nu vores effektive navnekolportage kan få en vær i fedtefaden i en ruf. Her står de alle højt og lav og rig og fattig. Og de, der ikke står der nu, de er på vej. Der er kun to, der ved, de aldrig kan blive sat i. Kartoteket, det er kongen, og så mig.